Det korte og lange. Morten Aresnap, Nikolaj Højgaard. Vi står lige og venter på Junkersen her i Seattle Lufthavn, og så skal vi altså bare op i området, have et sted at bo og lige sove lidt. Jeg tror måske, vi er ramt lidt af lidt jetlag. Du har sovet 10 timer. Og så, ja, okay. Det er lidt renere. Morten han siger, at der er gået 3 laviner inde i området den sidste uge, så det er gode tegn for, at der skulle være lidt sne. Vi skal lige have fat i en bil, og okay. Så skal vi køre til Crystal Mountain. Og håndtegn. Jeg skal lige være med det her. Få de kameraer med os. Første gang i USA skal man smide så mange håndtegn. Det er rigtigt. Der er stadig noget en del at lære, tror jeg. You and me were meant to be. Vi leder efter en subway. Vi kommer ikke til Crystal Mountain, før vi har fundet en subway til Boston. We'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey. Hvordan? Skal vi ned her? Så bliver der godt nok filmet lidt her. Solen skinner, og sneen er næsten pulver. Og lidt op over her, der er Nikolaj ved at guide Morten Aresnap ned igennem en minilinje. Vi kører nogle forholdsvis små stykker af den, at vi bierne kommer op over hele tiden, så er det sådan lidt svært. Svært at køre en stor linje. Så kan vi se Morten. Nej. Okay, nu har vi altså kørt ned igennem skoven, og vi, både mig og Morten har fået et skud hver. Og nu er vi altså lige kommet ud i bunden af der, hvor der gik en rigtig, rigtig stor lavine i sidste uge. Og jeg synes bare lige, at I skulle se det engang. Den startede heroppe, rækket af. Og det er altså fuldvoksne træer, som er fuldstændig smasket. Og hele det her område hernede, det er sådan mere eller mindre bare det molleste, altså. Så står vi herude midt i ingenting, og vi er på vej bagom. Vi traverserer bagom en af bjergtoppen for at komme hen til en dal, som de ikke har haft åbnet på grund af lavinefar. Og nu er vi altså sammen med skipatrullen. Vi bliver sådan ekskorteret derud. Og så er det meningen, at de skal lave nogle prøvesprængninger. Se om det rutsjer, se om det er ustabilt. Og hvis det ikke er det, så får vi altså lov at køre som de absolut første. Og vi venter på, at han kylder noget dynamit. Ej, det var en fuser. Så igen. Okay. Ej, jeg kan ikke holde på at vende og filme samtidig. Det duer ikke. I'm only saving one here. Hvad er det sjovt, det her? Der er sket sgu noget der. Vi ser, om det rutsjer. Vi har en lille mission om at nå toppen af St. Helens vulkan, som altså man kan se lige heroppe i baggrunden. Det her er i hvert fald en af de vigtigste grunde til, at jeg skulle herover. For simpelthen at stå på ski på en vulkan, det er så sejt, synes jeg. Men hold kæft, hvor er det spændende. Hvad siger du til den lige? Det er fedt. Det er virkelig fedt. Men det er lidt for sent sted, fordi... Man gad godt bare have hele dagen her. Ja, jeg tror, det er lidt svært at nå den top der. Ja. Tværs indover, så skal vi gå mellem stenene heroppe, der er vi blevet enige om, der er mest lavinefar.
det var det. Tak så meget, Snake. Det er sgu ikke så godt. Så knækker jeg sgu binding. Jeg var ikke så vant til at bruge de der ramme ned. Det er altså. Det er godt nok ærgerligt, mand. Du har slet ikke lovende, det her. Nej. Du er med til toppen, Nicolaj. Tak. Giv mig din ski. Ej, kæft. Tager jeg toppen, ikke? Jeg lover, at det mit liv er slut. Så har mig og Nicolaj bestedet. Den her åndssvage vulkan også. Måske endda fra nordsiden. Nu har vi prøvet sydsiden. Det er den nemme af dem. Nordsiden, det er det, det seje. Det er det, der vinteren næste gang, så der kunne sne sådan der. Ja. Så er det så også fire gange så hårdt at gå op, ikke? Ja. Men det er så lige meget. Så er vi i form til det, ikke? Ja. Har godt nok flot, men er sådan lige på vippen til, det bliver alvorligt. Og jeg har jo sådan set kun én ski. Og når man kommer ned fra foden af bjerget, så er der i hvert fald 3-4 km at skænde videre ud fra skoven. Det kan altså godt gå hen og blive rigtig, rigtig. Så har vi overnattet her et eller andet random sted in the middle of nowhere. Som Nicolaj Junkersen så fint beskrev det før, så ved vi faktisk ikke rigtigt, hvor vi er. Men vi er på vej mod Stevens Pass. Og Morten og Nicolaj har lige været inde og sige, at vi nok hellere måtte komme afsted klokken eller 9:45. Og at vi er blevet hooket op med liftkort og bolig og sådan noget i Stevens Pass. Men vi har kun 2 dage der, så... Det ville være lidt fesen, hvis vi kun kom den ene. Jeg ville hellere blive liggende her, hvor der er internet. Og en stor dobbeltting til hver. Hvad siger du til det, Nicolaj? Kan du overskue dit liv lige nu? Det kan du vel godt. Det er da egentlig fint nok. Jeg skal ud og prøve at finde en ny binding, før jeg overhovedet kan komme på ski. Nicolaj, hvad er det, der foregår her? Morten skal til at droppe. Og han står deroppe. Han er primært oppe på. Han er tight. Sneen er lort. Det her har vi Morten af og snart. Yes. Det starter godt. Extreme! Så tager du den sidste. Der har vi skuddet. That's the shit. Ud af skiers left, okay? Grib den. Ja. Yes. Det var tungt. Er du okay? Altså, det var sgu ikke så let ud. Nej. Det øverste sådan her dag, det er bare karton. Karton? Jeg kører bare i så meget karton lige nu. Irriterende, når man gerne vil køre silkepapir, ikke? Okay. Scooter Mania. Vi filmer hinanden. Ja. Hvordan er det at fylde år sådan en dag som i dag? Det har været en hård dag, og jeg synes egentlig, at jeg føler mig mere end 1 år ældre, end jeg var i går. Ja. Jeg synes godt nok, der har været prøven på. Så vi kravlede op ad det her åndssvage bjerg.
i Icicle, lige uden for Leavenworth i Washington. Og det var en lang hike. Jeg tror, vi var 3 timer om det. Ja. Og det blev sådan lidt vel meget til sidst for de gamle ben. Så jeg måtte stå af inden den ypperste top, og det er jeg lidt ked af og træt af nu. Men hvad fanden. Jeg skal hjem til kone og børn i morgen, så går det sgu nok. Ja. Helt sikkert. Hvad er planen så efter det her? Nu kører vi til Seattle, og så ser vi, om vi kan finde et hotel, og om vi kan holde os vågen til at rende ud lidt og lave et eller andet show. Måske skal vi nøjes med bare at rende ud, eller hvad? Ja, vi har jo egentlig pakket. Ja, vi har pakket i bilen. Ja, det er rimelig punk rock. Det er svedet. Får nogle gode billeder eller noget, ikke mig? Vi er netop ankommet til Seattle. Klokken den er en lille bit smule i 1. Og vi har været på 4 hoteller, før vi har opdaget det her Best Western Hotel. Hvor vi så har fået et værelse. Forholdsvis billigt bare ikke, til 4 personer. Det er sådan 200-300 kroner per hoved. Herinde der er der på dobbeltseng. Her i midten af stuen der er der et jacuzzi. Så jeg render bare rundt og klør mig lidt her og hygge nye. Jeg ved ikke, om vi skal i byen. Det ville være oplagt. Hvor kæft det er mærkeligt det her. Jeg skal bare i jacuzzi nu. Jeg er ved at fylde den op. Hvor er det mærkeligt, der ikke er noget lys i den. Læg noget sofa-bord. Borgen han er ved at rive op her. Nå for Silvan da.